Og den kører. Og Voldby, hvordan kom du i kontakt med Martinus i sin tid? Det skete på den måde, at jeg i de første måneder af 1954, altså for godt 50 år siden, kom til nogle foredrag, og jeg besluttede så at tilbringe påsken 1954 på Klint, sammen med min kæreste, som var sekretær hos Sam Singlersen. Og jeg brugte så den påske til at læse Den ideelle føde. Og det påvirkede mig så stærkt, så jeg blev vegetar fra den ene dag til den næste. Og det har så influeret ret meget på mit liv. Også dengang, for jeg boede som studerende hjemme hos mine forældre og kom hjem og sagde nej tak til min mors mad, hvad hun jo ganske naturligt ikke blev særlig glad for. Så hun sagde til mig, så må du sørge for din egen kost fra i dag. Så det måtte jeg så i gang med, selvom jeg boede hjemme. Og de har for øvrigt været meget tolerante over for det hele livet siden da. Men du må selv... Ja, ja. Men vil det sige, at den første bog, du læste af Martinus, det var Den ideelle føde? Ja, det var det. Og dengang synes jeg, at den var meget nem at forstå. Efter jeg har studeret den grundigt gang på gang, så har jeg ikke synes, det var helt nemt alt sammen. Men det var den første bog, og den påvirkede mig på en overvældende måde. Det var absolut noget en beslutning at lægge sin kost totalt om fra den ene dag til den næste, men jeg kunne simpelthen ikke lade være. Hvordan kolliderer det ikke mod din opfattelse af naturvidenskab? Jeg mener, du er kemiingeniør. Hvordan fik du det til at hænge sammen? Ja, det var rimelig nemt for mig, netop fordi jeg er kemiingeniør, for de indvendinger, som andre mennesker kom med, om man nu får protein nok, om man får D-vitamin, om man får B12-vitamin osv., det var jo nogen, jeg havde lært en hel del om i biokemi, så jeg var faktisk i stand til at kommentere de indvendinger, som kom fra forskellige sider. Og i hvert fald så besluttede jeg at gennemføre det eksperiment og se, hvor lang tid jeg kunne leve på vegetarisk kost, eller rettere sagt ovo-lacto-vegetarisk kost. Og nu er der jo foreløbig gået 50 år, hvor det så er lykkedes uden særlige problemer. Så det kan godt lade sig gøre. Hvornår kom du så i personlig kontakt med Martinus? Personlig kontakt med Martinus kom man jo dengang med, når man kom til søndagsforedrag, søndag morgen, og man hørte Martinus holde foredrag, og man så blev forsamlet i forhallen på instituttet bagefter, og så havde man lejlighed til at hilse på Martinus. Men det er selvfølgelig ikke det samme som at være i personlig kontakt med ham. Men jeg havde dog lejlighed til at drøfte nogle specifikke emner med ham på forskellige tidspunkter, og kom ret trofast til hans foredrag, både på Klint og på instituttet, de år, hvor der var mulighed for det. Hvilket indtryk gjorde han, hans menneskelighed, hans personlighed på dig? Kan du huske det? Ja, det kan jeg da bestemt huske. Nu har jeg jo oplevet ham flest gange ved bestyrelsesmøder, så mit indtryk af ham som personlighed er jo dels fra disse bestyrelsesmøder, dels fra nogle samarbejdsudvalgsmøder, som dengang hed torsdagsmøder, og så når Martinus reagerede på andre folks taler ved de mindedage, som allerede dengang blev holdt. Eller rettere sagt, det var fødselsdagsfester, vi holdt sammen med ham. Og der var mange sider af hans karakter, som skinnede klart igennem. Han var meget mild og meget varm og utrolig humoristisk. Det, der i min bevidsthed dækker det bedste, det er ordet lattermild. Der skulle så lidt til, så kunne han se det humoristiske i situationen. Og det var også, selvom det var meget alvorlige emner, så kunne han grine af det og slå en
skraldere, der opvandrer, synes, det var noget meget alvorligt, det her. Men det var jo fordi, han så det hele i et meget stort perspektiv. Og så havde han jo meget tit overrumplende synsvinkler på ting, hvor han så det fra en helt uventet kant. Han brugte også meget flittigt ordsprog, så han kunne en masse ordsprog og andre ting. For eksempel kunne han pludselig sætte sig og citere en lang remse, der hedder en bondesøn, som hedde Hans, som havde været udenlands. Det var sådan nogle ting, som han kunne udenad. Men han kunne også være meget bestemt, hvis der var et eller andet, som dels drejede sig om nogen ville dyrke ham, så var han utrolig bestemt. Eller hvis der var nogle problemer omkring sagen, eller instituttet, eller feriebyen, som var ved at komme ud på et skråplan, så kunne han være utrolig bestemt og afvisende for at sikre, at det kom på rette kurs. Og for eksempel med hensyn til persondyrkelse, han passede meget på ikke at give efter og lade sig dyrke eller hyle. Jeg lader mig ikke friste, sagde han. Og der var mange, der gerne ville hylde ham. Jeg var selv meget stærkt involveret i en sag, som han reagerede voldsomt på i forbindelse med hans 90-årsdag, som jeg gerne fortæller lidt mere om. Men nej, det ville han ikke. Og han ville heller ikke have, at hans sag kom frem i offentligheden. Han ville have mulighed for at koncentrere sig om det, så han ikke blev distraheret. Så når nogen synes, at vi skulle informere noget mere, holde nogle udstillinger og fortælle omverdenen om det, så sagde han, nej, det skal være på det her niveau, hvor det er nu. Vi skal ikke gøre mere. Ikke så længe jeg er. Når jeg er væk, så kan det gøres, men ikke nu. Så det ville han ikke. Der er også nogen, der har sagt, at det var derfor, han blev inkarneret i Danmark, fordi vi er så materialistiske, så der var mest fred til at skrive det værk, han har skrevet. Jeg kan kun bekræfte, at jeg har hørt ham sige det, du lige nu har genfortalt. Nu ved de der rådsmøder, der siger du, at han var meget bestemt. Han var vel også meget, i de senere år, meget optaget af, hvordan lovgivningen for sagen skulle være efter hans bortgang. Ja, og der var selvfølgelig nogen omkring bestyrelsen, som ville bruge nogle af de erfaringer, man havde fra det omgivende samfund, og dem kunne han så ikke rigtig bruge. Han lavede på et tidspunkt et symbol over, hvordan sagen skulle styres fremover, men det besluttede han senere ikke skulle anvendes. Men princippet i det symbol, han lavede, er jo stadigvæk gældende sådan, at det højeste i styringen af sagen, instituttet, sagen og Martinus Center, det er analyserne, det er det tredje testamente, og det havde han så anbragt ind i midten af symbolet, og så kunne man bygge op rundt om det, en bestyrelse af nogle medarbejdergrupper og nogle medarbejdere. Men han lagde meget stor vægt på, at i alle forhold skulle det være analysernes indhold, som var det, der var bestemmende for alt. Nu og så var det jo selvfølgelig vigtigt for ham, at der ikke kom nogen som helst form for persondyrkelse senere. Og det måtte altså ikke blive atroværdigt at blive valgt ind. Så man kunne ikke vælges ind. Det var jo et kæmpe problem. Hvordan kan man have noget, som er rimelig demokratisk, og samtidig sådan, at man ikke kan gøre noget selv for at gøre sig fortjent til at komme ind i sagens råd. Og det endte jo så på den måde, at rådet er blevet selvsupplerende, og at man, når overgangsperioden er slut, og det er den ikke helt endnu, fordi Willy Køiber sidder der stadigvæk, men vi andre er efterhånden så trådt af, enten afdøde eller frivilligt gået ud efter nogle års tjeneste, så bliver situationen sådan, at man bliver formand et år, og så er man færdig, både som rådsmedlem og som formand. Så der er ikke nogen særlig form for renommé forbundet med at være formand i rådet, og heller ikke med at være med i rådet i det hele taget. Det var meget vigtigt, at der ikke på nogen som helst felter kom noget ind, der kunne tendere til persondyrkelse.
Han holdt utrolig meget fast i det, og først og fremmest omkring sin egen person. Jeg lader mig ikke friste. Det blev han ved med at holde fast i. Hvor mange år kan man sidde i rådet som medlem? Ja, de personer, som kom ind, mens Martinus var der, kom ind på den måde, at de kunne sidde lige så længe, de selv ville. Og det har jo så medført, at Ibs Leiser har siddet der kolossalt længe, 35 år. Jeg selv nåede op på 28, før jeg blev træt og mæt af det, man så må sige. Og nu kan Ville Køber så sidde der en række år. Men efter det nye system, så kan man ikke sidde mere end 6 år. Og så bliver man altså bedt om fra rådets side, hvis man skal have en ny ind og træde ind. Altså rådet finder ud af enstemmigt, hvem man vil opfordre til det. Nu er der en modifikation på vej efter, at lovene er blevet til en fundat for nogle fonde, hvor man i princippet kan sidde 5 år i bestyrelsen, så kan man sidde 2 år som supplant. Det vil sige, at der kan gå 7 år, fra man træder ind som supplant, til man går ud som formand. Men man kan ikke blive genvalgt. Så man kan ikke komme ind 10 år senere? Nej. Men du har altså oplevet en række møder med Martinus, hvor I hans senere dage, hvor I har tilrettelagt fremtiden for Martinus Institut. Ja. Hvordan foregik sådan nogle møder? Ja, de foregik jo på den måde, at samtidig med, at vi erkendte, at hvorfor skulle vi nu lave det? Og vi så tænkte, nogen af dem, i hvert fald, at det var fordi vi så lige nu i øjeblikket var de mindst dårlige, for i forhold til Martinus' niveau var vi jo alle sammen dårlige. Men han sagde, at der skal være nogen, som han indprænter nogle af de fundamentale ting, så han er sikker på, at det ikke kører ud af et sidespor, når han ikke er her mere. Og det var så et primært motiv fra Martinus' side, fordi vi var jo langt under ham i forståelsen af de ting. Nogle af os kom fra erhvervslivet. Det gjorde i hvert fald Ibs Leiser og jeg, og vi var meget præget af de ting, vi havde oplevet derude, om hvordan driver man en virksomhed effektivt med en bestyrelse og en direktion og nogle funktionsledere, afdelingsledere osv. Og der var en række helt fundamentale ting, som Martinus siger, jamen, vi skal ikke have en forretningsverden ind her. Det skal foregå på en anden måde, hvor det er venskaber og analyser, som er det fundamentale. Og det endte jo så med, at det kom til at stå i loven, og Martinus brugte kolossalt lang tid på at medvirke til udformningen af de love. Han var meget tålmodig med hensyn til at lytte til alternativer og drøfte alternativer, så tænkte han over det til næste møde. Og der gik jo det ene kvartal efter det andet, hvor vi drøftede de her ting. Så drøftede vi andre emner, og så vendte vi tilbage. Men der var hele tiden nogle helt fundamentale ting, som Martinus holdt fast ved. Både omkring loven og instituttet, men i meget høj grad også omkring, hvordan skal forholdene være i Martinus Center på Klint. Hvordan skal undervisningen foregå? Må der komme nogen og fortælle om andre ting? Må der være almindelige pardans og folkedans? Og der var en hel del ting, som han havde en mening om. Og i det hele taget var han meget positiv med hensyn til at sætte sig ind i alle hånde detaljer omkring sagens indretning og drift, hvor man synes, det var næsten synd, at han skulle bruge tid på at drøfte byggeri og økonomi. For dengang var økonomien meget dårlig. Martinus har jo i det store hele aldrig oplevet en ubekymret økonomi omkring sagen. Og den har ikke bekymret ham, men den har altid været vanskelig lige til det sidste. Men det var ikke nemt, men han gik ind i alle de detaljer og brugte tid på at drøfte dem. Nu med hensyn til økonomien, der stolede han altså på forsynets gode vilje. Det gjorde han helt ubetinget, men han måtte jo så
en gang om året gå til gode venner og sagen og sige, jamen nu står vi så her med et underskud igen, er der nogen, der kan hjælpe os? Men han var meget konsekvent med hensyn til det, der hedder ubetingede gaver. Altså instituttet modtager og må ikke modtage betingede gaver. Og der har været nogle eksempler, hvor Martinus har fået tilbudt store beløb med et par millioner kroner, som på en eller anden måde var betingede, at de skulle administreres på en bestemt måde. Og så siger Martinus, nej tak. Det har han gjort. Så han lod sig ikke friste? Nej. Nej. At det så ændrede sig senere, så nogle beløb er kommet på en ubetinget måde, det er en anden ting. Men så længe der var knyttet nogen som helst form for betingelse til, så sagde Martinus, nej tak. Og det galt også selve undervisningsforholdene på instituttet, og ikke mindst på Klint, hvor vi jo fik at vide fra en god ven af sagen, at man kunne få en hel del tilskud fra det offentlige, hvis man drev det som en højskole. Men så ville der komme nogle forpligtelser, dels med hensyn til nogle fag, men også med, at der skulle være mindst en repræsentant fra det offentlige i rådet. Så det ville Martinus ikke have. Så hele det store tilskud, man kunne få ved at drive det som en højskole, nej tak. Og det kunne sagens økonomi jo ellers have haft kolossal gavn af. Men Martinus var helt ufravigelig på sådan nogle punkter. Hvordan gik det til, at du blev valgt ind i rådet? Ja, det skete i marts 1973, og dem, der var i bestyrelsen, som det hed dengang, må på en eller anden måde have registreret en række ting, jeg havde arbejdet med en række år, og ud fra det synes, at de ville foreslå Martinus at gøre det. Men det foregik i hvert fald på den måde, at Martinus ringede mig op og udtrykte ønsker om, at jeg indtrådte i rådet. Og det var jeg selvfølgelig glad for at kunne sige ja til. Nu nævnte du nogle problemer i forbindelse med Martinus 90-års fødselsdag. Hvad var det for problemer? Det var problemer omkring et festskrift, hvor nogen havde lavet festskrift til ham, da han fyldte 70. Og så var vi en gruppe, der syntes, at når nu Martinus fyldte 90, så skulle vi lave et nyt festskrift, hvor jeg selv skulle være redaktør. Og det foregik så på den måde, at vi etablerede en lille arbejdsgruppe, og vi henvendte os så til en række personer, som vi mente kunne skrive nogle gode artikler om sagen, om Martinus og om analyserne. Og det var de så alle sammen meget villige til. Og det aftalte vi hele vejen rundt, og en hel del af de artikler var faktisk skrevet. Og så blev jeg kaldt op til Martinus, som sagde, at der var en hel masse mennesker, som gerne ville sige ham tak, men de formåede ikke at skrive en god artikel. Og han ville ikke have, at kun dem, der var gode til at skrive artikler, fik lov til det. Så han ville gerne tilkendegive, at han ville ikke hyldes med et festskrift. Så det ville han have, vi ikke gjorde. Og det var jo helt forståeligt. Men det var hans begrundelse. Han ville ikke hyldes, og han ville slet ikke hyldes på den måde, at der var nogen, der fik lov til at hylde ham, og nogle andre, der gerne ville, som ikke kunne komme til ord. Så fik den udløber, jeg selv havde skrevet en meget lang artikel, som Martinus satte sig og læste, og som han bad mig om at komme og snakke med ham om, og jeg har så været til flere samtaler med Martinus om den artikel, som han så gerne ville have, kom som et permanent skrift fra instituttets side. Epokegørende sider ved Martinus' verdensbillede handler det om. Og jeg havde nogle meget dejlige samtaler med Martinus om det, men hvor jeg så også blev belært om, at der var nogle ting, jeg havde misforstået. Og specielt havde jeg misforstået nogle ting omkring Martinus' suverænitet, hvor der jo på et vist tidspunkt, ligesom baseret på nogle udsagn, han selv var kommet med, var en fornemmelse af, at
der var nogen fra visdomsoceanen, nogen fra den åndelige side, som ligesom fulgte med, og som nikkede, når nu det var rigtigt. Men det skulle ikke forstås på den måde, at Martinus ventede på, at de sagde, ja, nu har du prøvet forskellige ting, og det er det der, der er det rigtige. Sådan er det ikke foregået. Martinus har ikke fået nogen form for hjælp fra nogen fra åndelig side. Man har fulgt med, fordi han er sendt på en mission, men han har været helt suveræn. Han har kunnet se tingene. Han siger, jeg ser det lige så tydeligt. Jeg er faktisk tydeligere, end jeg ser møblerne i stuen her. Og så skrev jeg det afsnit om, og så kom jeg op til ham igen. Du har stadig ikke forstået det. Så det var vigtigt for ham at gøre os klart, at suverænitet betyder, at det er noget, hvor man er sin egen kilde, og man ikke får nogen form for hjælp fra andre væsener. Man er 100% sin egen kilde. Det er det, som suverænitet indebærer. Og det var et stykke tid før, det ser jo så meget ind hos mig, at Martinus sagde, ok, du skriver det. men talte han ved andre lejligheder om det, han kunne se? Altså den intuitive opfattelse af verden? Ja, han talte jo om det på den måde, at når han satte sig ved sin skrivemaskine, for ligesom at skulle skrive en åndelig analyse, så kunne han se tingene, og det er jo på en måde, som vi andre ikke rigtig kan forstå. Hvor han fortalte, at disse syn, de går klarest igennem om natten, og det går meget stærkt. Så han kan jo slet ikke nå at skrive noget som helst ned. Han ser det, og så er det et kolossalt stort arbejde for ham bagefter at skrive ned, hvordan det syn var. Og så skriver han det ned, og så bearbejder han det jo igen og igen med en ufattelig omhu, hvor alle hans hovedværker er bearbejdet mindst 6 gange. Det er jo et helt utroligt kæmpe arbejde. Jeg ved også, at i de første år, efter han havde haft sin indvielse i 1921, der skulle han jo til at formulere sig, og der talte, jeg tror han sagde til Lars Nibelvang, at det er som om, det blænder mig, den kosmiske verden, når jeg skal til at omskrive den. Talte han nogensinde om de år der fra 1921 til begyndelsen af 30'erne? Ja, altså han kom jo ustandsligt til at tale om de første år om Nibelvang, men også hvad der var sket omkring teosofi og antroposofi. Han talte om Erstein og Fru Stein og Bernhard Løv og andre ting, der var oppe i tiden, det vendte han gang på gang tilbage og fortalte om ting, han havde hørt dengang. Men ellers noget af det, man så blev klar over senere, det er jo ligesom, hvordan han har fået lavet sit verdensbillede. Det tog jo cirka 3 år for ham, ligesom at få det formuleret i sin bevidsthed. Men det var helt klart allerede dengang, hvordan det hele skulle hænge sammen. Man lavede jo en for os ufattelig plan, som giver sig udtryk i, at han lavede dette symbol nummer 43 over livets bog. Hvad kommer alle disse 7 bind til allersidst at indeholde? Og at han kan lave et symbol over det i 1933 og forfølge hele den plan flere årtier bagefter, det er jo tegn på, at han har haft et kolossalt overblik over det hele. Ja, for de år der fra 21 til begyndelsen af 30'erne, det er underligt sådan mørke. Man ved ikke så meget om, hvad der egentlig skete med Martinus i de år der. Det er ikke dokumenteret. Nej. Altså, han skrev jo en lille smule dengang. Han begyndte jo tidligt i små grupper at holde nogle foredrag, men hans egentlige virksomhed, den kommer jo først i gang, da han i 1932 udgiver Livets bog 1, som jo så i de efterfølgende år meget hurtigt bliver fulgt op af den ideelle føde påske og bisættelse. De kommer jo så i årene 33, 34, 35. Så det er de Livets bog 1 og disse 3 små bøger, hvis man ellers skal kalde dem små. Det er jo så det, som er den start, som vi andre har at iagtage som
begyndelsen på hans virke. Der var jo tale om en masse former for vekselvirkning med Lars Nibelvang, som jo i en periode gik på, om det nu ikke var rigtigt, at han snakkede nogle forskellige ting igennem med Lars Nibelvang, og så stillede Lars nogle spørgsmål til Martinus, og så skulle Lars skrive en hel masse af det ned. Hvor det jo så ender med, at Lars Nibelvang siger til Martinus, jamen du skal selv skrive det hele. Og det er jo en ting, som i dag er helt utrolig vigtig, at vi står med et verdensbillede, som Martinus selv har nedskrevet fra ende til anden. Hvis man kigger på de andre åndelige opfattelser i verden, alle de andre former for religioner osv., jamen de er jo alle sammen karakteriseret ved, at der er nogen, der har skrevet ned, hvad nogen har sagt, eller hvad man har hørt, at nogen har sagt generationer bagefter. Men her har vi som et af de epokegørende træk med Martinus' verdensbillede, at han selv har nedskrevet og kontrolleret hver eneste sætning fra A til Z. Og det, der var det primære, det var jo livets bog 1-7. Det var nok til, at jeg kunne dø på det, sagde han. Jeg ved, at Martinus havde stor respekt for Rudolf Steiner, altså nogle af de ting, han har skrevet. Har han nogensinde givet udtryk for det? Nej, ikke nogen detaljer, jeg kan sige noget særligt om. Han fortalte noget om Stein og udviklingen med ham og hans eget forhold til antroposofien, som jo blev noget anstrengt. Hans kones opfattelse af Martinus har han fortalt lidt om. Og de problemer, der var omkring den dengang unge Christa Murti, fortalte han også en lille smule om. Men det var jo kun sådan lidt baggrundssnak. Han fortalte også lidt en gang imellem mig om Alice Bailey og nogle andre ting. Men han skulle jo gå sin egen vej. Jo, han skulle også hele tiden passe på, at han ikke lod sine kræfter gå ud i anden retning. Jeg ved, han ville meget gerne spille klaver, men det måtte han holde op med, fordi det tog for meget af det andet, den anden kraft. Ja. Han kunne være blevet en absolut dygtig pianist, og han kunne også, det har han selv sagt, have brugt livet på at male. Han var meget interesseret i at male, og malede der i sine unge dage en hel del malerier, hvor man jo kan se enkelte af dem stadigvæk. Og først og fremmest kan man jo se gennem udformningen af hans symboler, at han har et utroligt talent for at male. Når vi tænker på i dag, hvor omhyggeligt det er gjort, og hvor primitive midler han egentlig har anvendt til at gøre det, så er det jo klart, at han har haft en højt udviklet kunstnerisk åre. Men der var mange andre ting, Martinus kunne have brugt sit liv på, og han sagde hele tiden, jamen, min mission er afgrænset, og jeg skal beskæftige mig med en afgrænset opgave, nemlig at viderebringe dette verdensbillede til fremtidens menneskehed. Så hver gang der var noget, der kunne distrahere ham meget, så sagde han, nej, det er ikke min opgave. Men dog brugte han meget tid på at snakke med mennesker, der havde nogle alvorlige problemer i livet. Jo, fordi han var jo ikke belæst sådan i klassisk forstand. Jeg mener, han kendte jo ikke noget til klassisk litteratur eller digtning eller den slags ting. Hans interesseområde inden for det var jo sådan meget sådan folkelige ting og jævne ting, også når han gik i biografen for eksempel. Ja. Hans baggrund var jo det, at han havde gået i en landsbyskole i Sindal. Og det, at han har gjort det, og han er ubelæst, det er jo en fantastisk vigtig ting i dag. For det dokumenterer jo, cementerer, at han er hans egen kilde. Det er ikke noget, han har læst sig til, eller hørt, studeret eller noget andet. Det er han som ubelæst person, der kun har gået i en almindelig landsbyskole, ikke engang alle ugens dage, og så pludselig er i besiddelse af disse helt usædvanlige evner. Det er vigtigt, så det er jo en meget fin ting, at han er ubelæst. Også det, at han
senere kan fortælle, jamen det allerførste, han har skrevet, det er efterskriften til Livets Bog, som jo er meget smuk, og som senere, efter min mening, vil blive kendt som en af de smukkeste åbenbaringer i verden. Der er jo en hel del, der har skrevet om åbenbaringer, de har haft, både i Bibelen, men også i andre skrifter, og der er nogen, der holder foredrag om forskellige personers åbenbaringer. Men jeg synes selv, Martinus efterskrift er en af de smukkeste. Det er også spændende at høre, at han har lavet symbolet om det fuldkomne menneske, altså det, vi tidligere kaldte for lyset, at det var det første symbol, han lavede, og mens han lavede det, dukker Kristusfiguren op. Nu er du jo kemiingeniør, og altså naturvidenskabsmand, og ja. Man kunne umiddelbart tænke på, at der må virkelig være nogle kollisioner med Martinus åndsvidenskab, og så det, du står for, hvordan de to ting kan mødes. Men jeg ved, du har skrevet en meget om mikroverdenen, altså hvor du har prøvet at nærme dig den naturvidenskabelige med Martinus åndsvidenskab. Ja, det har været min primære interesse. Og den har været så stærk, at det kunne jeg godt tænke mig at fortsætte med i næste liv. Hvordan er du gået til værks der? Ja, det som Martinus har lært os alle sammen, men jo så meget på en bestemt måde, det er jo, hvilke former for liv, der er i mikrokosmos. Hvordan er det liv som organer og celler og molekyler og atomer og elementarpartikler har. Og der er jo en hel masse, som viser, at det er levende væsen, og der er også mange naturvidenskabsmænd, Niels Bohr og andre, som er meget langt fremme i deres naturvidenskab, som når til en grænse, hvor de ikke kan se andet, end man pludselig er kommet over i noget usynligt, man er kommet over i nogle vibrationer, sådan at mange af dem erkender, jamen der er i virkeligheden ikke noget som helst materielt. Alt det er i virkeligheden kun bølger. Så der er mange videnskabsmænd, som er kommet meget langt. Og det er jo noget, som i hvert fald på den fysiske side, især Per Bruus Jensen har stået på hovedet i. Jeg har så gjort det i forbindelse med det kemiske, hvor jeg ikke har oplevet nogle ting, der er uoverensstemmelse, men jeg har forsøgt at bygge bro mellem de to verdener, og har forsøgt at forstå en række af de ting, jeg har beskæftiget mig med på området kemisk forskning, at forstå det ud fra Martinus' analyser. Det har simpelthen været så spændende, så det har også betydet, at der er en række specielle naturvidenskabelige områder omkring ernæring og bisættelse og genetik og arvelighed osv., som jeg har synes var fantastisk fascinerende at studere og se det i lyset af Martinus' analyser. Kan du finde en sammenhæng mellem vegetarisme set ud fra et ernæringsvidenskabeligt synspunkt, altså rent kemisk? Ja, det kan jeg jo på den måde, at der ikke er tvivl om, at man kan leve hele sit liv sundt, hvis man lever som vegetar. Det er der jo også fremstående forfattere af bøger om ernæring, som har tilkendegivet. Det er absolut ikke nødvendigt at spise kød, men det betyder jo ikke, at hvis man så lever vegetarisk, så er det sundt. Man er nødt til at tænke sig godt om og vælge sine ernæringsmidler så grundigt, at man ikke løber ind i nogle mangelsymptomer, som følge af, at man har brugt så ufornuftigt ad. Men det kan lade sig gøre. Og vores organisme er jo på mange måder indrettet til også at kunne gennemføre det uden brug af kød. Men det har Martinus skrevet indgående, både i den ideelle føde, men jo også mange andre steder, fordi han har anset det for vigtigt, både i forhold til vores organismes mikroindivider, men jo i allerhøjeste grad også i forbindelse med skæbne dannelse. Så der kæder han jo tingene sammen på en meget utraditionel måde.
Du har også været inde på Martinus' tanker om bisættelse, fordi der er vi jo også inde i et meget interessant aspekt af mikroverdenen. Hvordan ser du på det? Ja, nu har Martinus jo anset det emne for at være så vigtigt, at han har skrevet en hel bog om det. Hans bog Bisættelse, som jo handler om mikrokosmos, den bærer trods alt titlen Bisættelse. Så det er et par hundrede sider udelukkende om det emne. Og det kommer sig jo af, at Martinus synes, det var meget vigtigt, og derfor, selvom han nu var begyndt på Livets Bog og havde skrevet Bind 1, så valgte han lige efter Livets Bog 1 at beslutte, at jeg må skrive en bog om den ideelle føde, og lige efter den bog, så må jeg skrive en bog om bisættelse, fordi de to emner hang i hans bevidsthed meget tæt sammen. Og det kan vi jo nemt forstå på den måde i dag. Det er godt nok lidt barsk, men når vi så siger, at alle de dyr, der bliver slagtet af jæger og på slagterier, hvor bliver de begravet henne? Så kan man jo med det samme se, jamen der er en kolossal overlapning mellem nogle bisættelsesproblemer og mellem kødspisning. Og det betyder jo også, at Martinus har syntes, det var helt naturligt for ham i den ideelle føde, gang på gang, at bruge ordet lig om kød. Og det skuer jo i de fleste menneskers ører, men for Martinus var det jo helt naturligt. Og han har også i bisættelse skrevet om kødspisning. Så det var simpelthen ting, der lappede ind over hinanden. Så har Martinus også syntes, det var vigtigt, at vi på en række bestyrelsesmøder drøftede det emne, fordi han nu har skrevet den der bog, og fordi han også på en eller anden måde skulle tage stilling til, hvad skulle der ske med hans eget legeme, når han ikke var her mere. Hvor det endte så med, at han ville have. Han ønskede, at det blev bevaret. Ikke fordi, at han skulle dyrkes. Ikke fordi, hans legeme var vigtigere end andre personers legeme. Men fordi han også på det felt ville lave sine analyser. Det var det, der var overensstemmende med hans hensyntagen til mikrokosmos. Så han synes helt klart, at det at behandle mikrovæsenerne på den måde, det var mere kærligt over for dem, end at behandle dem på de traditionelle måder. Både almindelig jordfæstelse, som han havde en række utrolige bemærkninger om, men først og fremmest ved ligbrænding, som jo ændrede sig meget i Martinus' levetid. Da Martinus blev født, var ligbrænding jo forbudt i Danmark. Der var overhovedet ingen, der blev brændt dengang. Og så blev det i begyndelsen af 1890'erne tilladt at lade sig ligbrænde, og det steg sig igennem årene, og det fortsatte jo så også med at stige, efter Martinus havde skrevet sin bog, og er nu i storbyerne jo op på 90%. Men den udvikling ville han gerne skrive en bog om, så det på et eller andet tidspunkt kunne vende. Og han har jo i bogen valgt for at gøre det forståeligt for os alle sammen, at lave en mellemkosmisk lignelse, hvor vi alle sammen skulle forestille os, hvordan er det at være jordmenneske, hvis hele jordklodens organisme pludselig ville gå under ved brand. Og det er et kapitel, som jo, hvis man virkelig sætter sig ind i det, vil få det til at løbe koldt ned ad ryggen på dem, der tænker de tanker efter. Det må have været en fordel for dig, at du har kunnet tale om de ting med Martinus personligt. Du har kunnet drøfte det med ham. Ja, nu etablerede vi faktisk en samarbejdsgruppe dengang, som bestod af tre rådsmedlemmer, nemlig Ib Schleicher og Henning Lau og jeg selv, som fik til opgave sammen med Martinus at gøre noget ved det. Det resulterede jo i et særnummer af kosmos, et ret stort særnummer af kosmos, som vi udgav på et ret tydeligt tidspunkt, det er efterhånden delvis forældet. Men det udgav vi dengang, og Martinus drøftede det med meget stor interesse. Og hver gang vi drøftede de emner der, så endte det jo med, at Martinus skrupgrinede. Han syntes, det var så morsomt at drøfte sådan nogle alvorlige problemer omkring død og begravelse. Så det tog han jo ikke særlig tungt, så han havde mange morsomme bemærkninger om det. Han kunne for eksempel sige, jamen, vi står alle sammen i en lang kø foran dødens port.
jeg står meget langt fremme, og så skrugrinede han. Ja. Du har jo også været sammen med Martinus sådan under private omstændigheder. Altså, han har været gæst i jeres hjem og sådan noget. Hvordan foregik det? Det har jeg kun haft lejlighed til nogle få gange, men det foregik jo på den måde, når jeg var sammen med ham privat hjemme, og også når jeg var inviteret med ud, som det foregik, når han var sammen med nogle andre. Og der var jo en bestemt gruppe, som han kom sammen med meget tit. Og det foregik jo meget afslappet, hvor han snakkede med om hvad som helst. Men det var jo ikke kosmiske analyser. Hvis nogen i en spørgetime spurgte ham noget ved den kosmiske analyse, når han holdt et foredrag, var den kosmiske analyse, når han skrev noget, var den kosmiske analyse, altså det, man kan sige, er den hellige ånd i ren kultur. Men når han sad i almindeligt samvær, så var det ikke en kosmisk analyse. Der havde han ikke intuitionen koblet på. Fordi han havde, som han sagde, han havde ingen lige mænd. Så hvis han skulle snakke med lige mænd, så kom han til at sidde mutters alene i et tempel. Og det synes han ikke, han skulle. Tror du, han har savnet lige mænd at tale med indimellem? Nu har han jo været så optaget af den pligtopgave. Han har virkelig haft lyst til at skrive. Og han har gjort det, som han selv sagde, 60 år. År ud og år ind. Og jeg er ikke træt af det nu. Min krop er gammel, men min kosmiske bevidsthed er det ikke. Så han havde lyst til at blive ved med at skrive, og da han ikke kunne se mere særlig godt, og det var jo få måneder før han forlod denne verden, jamen så sagde han, så må jeg have fat i en computer med nogle meget store bogstaver, hvor leverandøren sagde, jamen, de er den ældste kone, vi har. Men Martinus kunne ikke lade være, han måtte skrive til det sidste, selvom det jo så gik langsommere. Men hans kosmiske bevidsthed var ikke træt. Men samtidig så var det jo sådan, at han var ensom mellem os, fordi han havde ikke nogen, som han kunne snakke med som lige mand. Og det, som mennesker tænker og føler, jamen det ved jeg i forvejen, sagde han. Det behøver ingen fortælle mig, det ved jeg. Fra tidligere inkarnationer, der var sådan nogle ting indbygget i ham, de erfaringer havde han. Både de positive og de negative. Han kunne jo frejdigt sige, at jeg har jo i tidligere inkarnationer prøvet at være inkarnation og skurk og begået alverdens forfærdelige ting, fordi de er nødvendige. Og så kunne han jo grine af det også. Han kunne heller ikke forelske sig, nej, som vi andre kan. Han havde jo ikke noget begær i den retning. Nej, det havde han ikke. Han kunne jo godt fortælle om nogen personer sådan i hans yngre dage, som havde vist interesse for ham som person. Også kvinder, der var tenderende til at blive forelsket i ham. Og det måtte han reagere stærkt på. Han har blandt andet måtte skifte bopæl for at sikre sig, at sådan noget ikke skete. Det har virkelig været vigtigt for ham at elske alle lige meget. Han ville gerne omfavne alle. Men det kan man jo ikke i den her verden, sagde han. Men jeg ville gerne omfavne alle. Hvordan var hans syn på mad, altså når I serverede noget for ham? Kunne han lide god mad? Ja, det kunne han godt. Han havde en sød tand. Nu var der jo nogen, der lavede noget mad til ham i det daglige, så han ikke selv skulle bruge tid på det. Og det var meget primitive måltider, han fik der, og det var ikke særlig lækkert, men når han fik serveret kager og søde sager sammen med andre. Det kunne han bestemt godt lide. Det synes han smagte godt. Men det var ikke særlig væsentligt for ham, hvad han fik at spise. Absolut ikke. Han levede meget primitivt i det daglige. Han drak jo kaffe, mærkeligt nok. Ja. I sine yngre dage spiste han jo også kød og fisk. Men det holdt han jo så op med. Der var en periode, hvor han drak kaffe, men der havde han sådan en syn, hvor han ligesom så en kraftknude med noget pulverkaffe inde i. Og så sagde han til sig selv, hvis jeg ser det syn en gang til, så holder jeg op med at drikke kaffe. Og han så det syn en gang til, og så var det slut.
så var det te derefter. Der er jo mange, der har undret sig over, at en mand på Martinus' niveau kunne få en kræftsygdom, men det fik han jo på et tidspunkt. Ja, det har han jo beskrevet ret indgående i livets bog. Hvordan kan det gå til, at en person med kosmisk bevidsthed kan få en kræftsygdom? Og det kommer jo selvfølgelig af, for det første, at hans bevidsthed slet ikke hører sammen med en fysisk organisme i vores forstand, men jo også fordi han så må vælge en eller anden fysisk organisme for at komme herned. Og for den fysiske organisme, det vil sige primært for organerne i den fysiske organisme, er det en kolossal påvirkning, en kolossal belastning at være udsat for disse kosmiske impulser. Men han valgte jo så at skrive indgående om det i livets bog, for at forklare, hvordan kunne det ske. Men han har også sagt, at det var helt klart, at det var ikke noget, der skulle ødelægge hans mission eller hans arbejde. Det var noget, som hans organisme skulle gennemleve. Og han levede jo også så mange år efter den operation. Ja, og når der var et eller andet, jamen jeg skal ikke herfra nu. Det sagde han jo helt klart, selvom han jo havde nogle helbredsproblemer, for han hørte efterhånden ikke så godt, og han havde kunstige tænder, og han havde briller, og han begyndte at gå med en stok, ikke? Og så sagde han, jamen jeg har krykker. Jeg har krykker for benene, og jeg har det for øjnene, og jeg har det for ørerne, og jeg har det for munden. Og så grinede han jo, ikke? Og så var han jo også en lille smule overvægtig, ikke? Så han sagde, og der tænkte han jo på, hvor mange mikrovæsner han havde. Ja, min krop, den er overbefolket. Det må jeg gøre lidt ved. Har du kendt Erik Gerner Larsson godt? Ja, det har jeg i den forstand, at jeg har været sammen med Gerner gentagne gange. Selvfølgelig har jeg hørt ham holde foredrag mange gange, modtaget hans hilsner fra Martinus, men jeg har også været sammen med ham på Klint først og fremmest. Jeg var så energisk, at jeg i en kort periode hjalp med til en række praktiske ting, som Gerner delegerede ud, og der snakkede jeg så dengang en del med Gerner om nogle af de praktiske ting, hvor han cyklede rundt og hilste på os alle sammen med sådan en speciel form for vink, som han gjorde brug af. Så jeg husker Gerner særdeles godt. Han var jo en fantastisk arbejdskraft og en fantastisk formidler i de første år. Ja, han var jo en, som sagen havde brug for i den periode, på den måde, som han nu var. Han havde en meget stor arbejdsevne og var også særdeles god til at holde foredrag og fantastisk god også til at skrive. Så han har jo skrevet et utal af korrespondancebreve, som han sendte ud ustandsligt, og skrev nogle bøger om analyserne, åndsvidenskab, forværmand og nogle andre ting. Oplevede du det skisma, der skete sent med Martinus og Gerner Larsson? Ja, det gjorde jeg. Det var jo et skisma, som kom frem i forskellige sammenhænge. Dels var der nogle problemer omkring, hvad Gerner Larsson gerne ville på Klint i Martinus Center, i det, der hed Kosmos Ferieby, som Grundejerforeningen ikke altid var enige i. Der var i hvert fald nogle af medlemmerne i Grundejerforeningen, der var meget uenige i nogle af Gerners tanker og planer. Så var der også et skisma i forbindelse med instituttets daværende love, hvor det jo var meningen, at Gerner Larsson skulle være første manden inden for sagen, når Martinus ikke var her mere. Hvor Martinus jo helt klart sagde, jamen det er slet ikke sikkert, at han overlever mig. Og Gerner troede jo på et tidspunkt, da Martinus blev syg, at nu nærmede den tid sig, hvor han skulle overtage ledelsen af sagen. Og det var helt klart for Martinus, at det er slet ikke sikkert, at Gerner skal det. Og der var nogle ting, som gjorde, at Gerner så på et tidspunkt ligesom forlod sagens bestyrelse, som dengang var meget lille. Den bestod jo kun af
Martinus Gerner Larsson og juristen Eigil Hansen. Det var de tre, der styrede sagen. At det endte jo så med, at Gerner flyttede til Klint, og det blev så hans hovedgave opgave, og han fik så ikke så meget mere med instituttet og centret at gøre. Så det blev enden på det skisma, der var dengang. Han lagde også sin foredrag ud af huset. Det tror jeg heller ikke, Martinus var så glad for. Nej, nu har Martinus jo hele tiden skelnet skarpt mellem, om det er godt, at den enkelte person har sin foredragsaktivitet på institut eller i feriebyen eller et helt andet sted, sådan at nogen er til større gavn for sagen, hvis de gør det andre steder. Fordi hvis man blander en lille smule af sine egne opfattelser i det, så synes Martinus ikke rigtigt, at det så skal foregå inden for sagens rammer. Han ville gerne have, at det foregik fuldstændig rent. Nu var... Jeg lige spørge, ja. Har du lyst til at få et glas vand? Jeg begynder min stemme at lyde lidt hæs. Ja, jeg tror lige, jeg kommer med et glas vand. Det er mig inden af en eller anden art, ikke? Ja. Og hvordan tog Martinus det, at en gammel og så nær og kær medarbejder ligesom forsøgte at gå sin egen vej? Berørte det ham? Umiddelbart vil jeg sige nej. Altså, hvilke detaljer der har været mellem Martinus og andre nære medarbejdere, kender jeg jo ikke i alle detaljer, men jeg kender jo dog nogle af tingene, også omkring flere forskellige foredragsholdere, som var meget tæt på kernen, når man så må sige. Og på et tidspunkt så sagde Martinus meget klart, og det var jo så få år før han skulle herfra, jamen der er masser af ting, vi har måttet se igennem fingre med i sagens fosterperiode. Men det kan vi ikke mere. Og så blev han pludselig meget konsekvent på en række områder, hvor han sagde, jamen der var forskellige ting rundt omkring, som han havde måttet se igennem fingre med i erkendelse af, at det var nødvendigt at have nogen til det, og vi er alle sammen mere eller mindre ufuldkomne. Det var nødvendigt at have nogen til det, men han kunne klart se, hvad var det rigtige, og hvad var ikke det rigtige, men han måtte se igennem fingre med en masse ting, fordi der var ikke nogen perfekte alternativer. Og det var egentlig meget dejligt at opleve, at han dels tilkendegav, at han havde kunne se det hele tiden, og jo også ligesom, jamen vi har alle sammen en hel masse mangler, og dem kan Martinus godt se, vi har. Men han kan bruge de forskellige personer til de og de opgaver i den og den periode, hvor de så har været inde og hjælpe med. Og der er jo ikke tvivl om, at personer som for eksempel Erik Gerner Larsson og Mogens Møller har lagt en kolossal arbejdsindsats inden for sagen og gjort en masse nytte. Og der har jo omkring Gerner været en række mennesker, som har spurgt, jamen, hvordan kan Martinus acceptere det og det og det? Hvor Martinus jo helt klart har kunne se, at Gerner Larsson var en strålende medarbejder til de og de ting. Og så havde han på nogle felter nogle mangler, dem måtte Martinus se igennem fingre med, og det gjorde han så. Men han kunne hele tiden se, hvor var der noget, der var godt, og hvor var der noget, der ikke var helt, som det skulle være på længere sigt. Men det må da alligevel følelsesmæssigt have gjort ondt på ham, at der opstod det skisma. Altså, det kunne han vel ikke helt se bort fra? Jeg kan ikke erindre, at Martinus på noget tidspunkt gav udtryk for, at noget gjorde følelsesmæssigt ondt på ham. Eller han var ked af noget, eller bedrøvet. Det kan jeg ikke erindre. Du oplever ham altid i med, altså fuldstændig mental balance, sådan ja, fundamentalt. Ja, ja. Der var ikke noget, som kunne påvirke ham og gøre ham bedrøvet eller ked af det eller vred. Nej. Og han havde jo specielt til døden jo et utroligt afslappet forhold. Jeg kan huske, da Mogens Møller faldt væk, og vi samledes på instituttet morgenen derpå, hvor Martinus kom ind til os. Og han tog mig omkring. Du
skal bare vide, hvor dejligt det er. Ja, på det åndelige plan. Ja. Det var en meget stærk oplevelse. At Martinus kommer der og tager omkring en og kigger ind i øjnene. Du skal bare vide, hvor dejligt det er. Han sagde jo også, at på det åndelige plan er der meget mere morsomt, ja, ja, end der er her hos os. Og han sagde også om Mogens Møller, altså nu kan han rigtig male. Nu kan han male lige så meget, han vil. Ja. Det er jo interessant. Jeg kan ikke huske, at han har været følelsesmæssigt nedtrykt eller givet udtryk for noget i den retning. Nej, selv hvor han mister en af sine allernærmeste medarbejdere, så kan han alligevel se, at det, der sker, det, ja, er ikke, det er ikke sørgeligt på den måde. Ja, ja. Jamen, det tog han fuldstændig afslappet. Der var jo også nogen, der meldte sig med det samme og sagde, jamen, vi skal nok overtage Mogens Møllers foredrag, og det ville han jo ikke have, at man sådan bare kom og sagde, at man gjorde. Og der måtte aflyses nogle foredrag. Og så sagde han, jamen, folk må jo forstå, at han kan ikke holde foredrag, når han er død, ikke? Så griner han, ikke? Det var en god undskyldning for ikke at komme, at man ikke var her mere. Så det tog han så afslappet. Men som sagt, han kunne godt være bestemt, så hvis der var nogle ting, som bekymrede ham, og som han synes kørte ud af skråplan, så kunne han være meget bestemt. Nu talte vi om det der videnskabelige og dit videnskabelige forhold til Martinus. En mand som Niels Bohr, havde han respekt for ham? Vidste han noget om ham? Hvor meget han vidste om ham, det tør jeg ikke sige. Altså, nej, det kan jeg ikke udtale mig om. At Niels Bohr var meget åndeinteresseret, det fremgår meget tydeligt af, at det våbenskjold, som alle, der har fået lov at bære elefantordnen. Og Niels Bohr fik jo elefantordnen som en af de meget få ikke-kongelige. Og de skal jo så have et våbenskjold, der hænger i Frederiksborg Slotskirke. Og det er jo yin og yang, Niels Bohr har valgt til det formål. Og det er jo netop det åndelige og det fysiske, der forenes. Men nogen egentlig interesse fra Martinus side for det, har jeg ikke hørt. Og de to store danskere, der har levet næsten dør om dør, kan man sige, i København, de har aldrig mødt hinanden? Nej. Jeg ved det ikke, om Niels Bohr på et eller andet tidspunkt skulle have været på Klint. Det tør jeg ikke udtale mig om. Det er muligt, at nogle andre kan svare klart på det. Der er jo nogle kendte danskere, der har været deroppe på et eller andet tidspunkt. Poul Reumert for eksempel. Ja. Nu for eksempel Villa Rosenberg på Klint, hvor Martinus jo opholdt sig meget. Hvor meget betød det for ham at kunne komme derop? Han kom jo primært derop for at arbejde deroppe, men samtidig var det jo også sådan, at han tilkendegav, at Kosmos Ferieby var et sted, hvor der havde foregået en soldyrkelse i sin tid. Så det var et sted, hvor der var nogle ganske særlige vibrationer, hvor han jo har tilbragt mange timer med at gå langs med stranden, og hvor han jo har holdt et utal af spørgetimer, hvor man har haft lejlighed til at stille ham spørgsmål. Men primært var det jo også et sted, hvor han så skrev videre på sine analyser. Nu har det hus der jo en meget speciel historie, fordi det er knyttet til familiejournalens ansvarshavende redaktør, Rosenberg. Og det blev familiejournalen på et tidspunkt klar over, så kort efter Martinus' bortgang lavede man jo en stor artikel i familiejournalen, hvor jeg selv blev interviewet, og hvor man tog en hel del billeder deroppe, og hvor jeg tænkte, jamen, nu kommer familiejournalen med omtale af Martinus' analyser om en masse fotografier fra Klint ud i flere hundrede tusind eksemplarer i Danmark. Så nu må antallet af abonnenter på Kosmos jo stige. Men det flyttede sig overhovedet ikke ud af stedet. Og det viser sig, at tiden var slet ikke moden. Og det har Martinus jo sagt
igen og igen og igen. Jamen, I skal være tålmodige. I skal være tålmodige. Det haster ikke, det haster ikke. Det eneste, det drejer sig om, det er, at I skal omvende jer selv og være tålmodige. Og det var også det sidste, han sagde i sit sidste foredrag på sit klint og i sit sidste fødselsdagsforedrag. I skal være tålmodige. Talte Martinus samtidig med dig om fremtiden, om eventuelle katastrofer eller hvad der vil ske i de kommende århundreder? Ja, han har jo talt om det i den forstand, at der ville komme nogle voldsomme krige. At krigene så er noget anderledes end de tidligere krige, så det er borgerkrige osv., og det har han jo så i hvert fald fået ret i. Så der er jo ingen, der synes, at verden i dag er mere fredelig, end den var dengang, vi havde 1. og 2. verdenskrig. Der er godt nok nogle lande, der ikke rigtig kan finde på at bekrige hinanden mere, men der er jo masser af mennesker verden rundt, der er villige til at slå hinanden ihjel. Men først og fremmest har han jo skrevet om det i det kapitel i Livets bog, Ben 1, som hedder Et internationalt verdensrig under skabelse, hvor han fortæller, hvordan bliver verden på længere sigt. Og der har han fortalt, og det er jo en af de ting, jeg husker meget tydeligt, jamen det er jo ikke noget, som han har spekuleret sig til og tænkt over forskellige muligheder. Det er et syn. Jeg kan se, det er sådan. Det bliver sådan. Jeg kan se det. Og der må vi andre sige, jamen det er jo sådan en kosmisk bevidsthed, som ser tingene, som ikke tænker tingene igennem og filosoferer over dem, men som simpelthen kan se dem. Det er jo også interessant, at de ting, som skal ske, karmisk ligger i et eller andet lag, bevidsthedslag, hvor så et kosmisk bevidst menneske kan få adgang til. Det ligger ligesom prædestineret, ja. Åbenbart. Ja. Tror du, der er tale om karmabølger? Er det det, Martinus har kunnet se? Jeg kan jo ikke udtale mig om det på anden måde, end at Martinus jo har beskrevet dette med karmabøger indgående. Hvis man kigger på hans samling af symboler, så er der jo kolossalt mange af dem, som handler om reinkarnation og karmabølger. Det ene symbol efter det andet handler om reinkarnation og karmabølger, om opbygning af talentkerner i skæbneelementet, hvor alle vores skæbnetalentkerner og dermed også vores karma ligger rodfæstet. Så det er jo et grundelement, som skinner igennem. Ikke alene i alle hans, eller i de fleste af hans symboler, men det gennemsyrer jo hans analyser og hans tekst fra først til sidst. Hvordan har du oplevet, at Martinus blev angrebet, og hvordan han reagerede på det? Jeg har hørt, at Martinus i nogle år blev angrebet. Og disse angreb kunne jo have forskellige begrundelser. Nogle kunne jo angribe ham for, at hans måde at skrive på, at han gentog sig selv, og han skrev alt for omstændeligt. Og det har han jo så skriftligt redegjort for, hvorfor han gør det. Nemlig fordi, at han belyser tingene fra flest mulige synspunkter. Han prøver at tænke igennem, hvad kan folk indvende imod denne her analyse, og så prøver han at betragte den fra et andet synspunkt. Så hver gang han har skrevet analyserne fra en anden side, så er der kommet ligesom nogle flere facetter med, endnu flere indsvandsvinkler, for at de på længere sigt ikke skulle kunne misforstås. Så har man jo også angrebet ham for ting, hvor man ikke har kunnet se hele hans verdensbillede i sin helhed. Og det har jo så indebåret, at han synes på et meget tydeligt tidspunkt, at han så skulle tilkendegive, jamen Livets bog Ben 1, det er ikke mit værk. Mit værk, det omfatter en hel masse andre bind, og derfor har han lavet det symbol i 1933, der nu hedder symbol 43, om hvordan vil hele hans verdensbillede være, når han
i årenes løb får lejlighed til at komplettere det mere og mere. Når nogen har sagt et eller andet personligt, det har han jo taget helt afslappet på, fordi han hele tiden holder fast ved, og det har han også sagt ved alle mulige møder, samarbejdsudvalgsmøder og bestyrelsesmøder. Jamen, jeg har aldrig kritiseret nogen. Jeg har altid taget alle i forsvar. Også dem, der kritiserer mig, dem forsvarer jeg også. Og det synes jeg er meget fint, at han udtaler sig positivt om dem, der kritiserer ham. Der går han jo virkelig i Kristi fodspor, og han altså tilgiver 7 gange, 70'ens 20 gange. Og det er jo også det, han sagde mange gange. Altså, hvis man går i Kristi fodspor, så går man ikke helt galt. Ja, han siger jo, og det har han jo skrevet i livets bog, at hans mission er at gå i Jesu mentale fodspor. Og det er jo også derfor, han bruger så mange bibelcitater. Men dette med at tilgive 7 gange 70 gange og ikke forsvare sig, det lagde han mere og mere vægt på. Så de sidste år, der var jo overhovedet ingen møder overhovedet, hvor han ikke betonede vigtigheden af det. Det kom helt sikkert, at han blev ved med at sige, jamen det er det, det hele drejer sig om, at man skal tilgive. Ikke 7 gange, men 7 gange 70 gange. Og hvad vil det sige? Jamen, man skal tilgive altid. Det blev han ved med igen og igen og igen. Og det kom jo så i andre varianter. Ikke? Hvis nogen slår dig på den ene, kend så vend den anden til. Og ligesådan, at man skal velsigne sine fjender og dem, som hader og forfølger en. Der var nogle ting, som simpelthen lå ham sådan i blodet, så dem kunne han ikke lade være med at betone vigtigheden af. Og hvad kan du sige sådan kort sammenfattet? Hvad har Martinus egentlig betydet for dit liv? Ja, det er jo svært at sige, når man ikke ved, hvordan ville livet have været, hvis man ikke havde kendt Martinus' analyser. Nu har jeg tidligere nævnt, at det jo har betydet, at jeg har levet som vegetar, og jeg har beskæftiget mig meget med mikrokosmos og haft stor glæde af at opleve mit fag, kemien, set i lyset af Martinus' analyser. Men i det hele taget, så har jeg gennem årene interesseret mig en hel del for andre menneskers livsopfattelse, ikke mindst for, hvad der står i Bibelen. Og hele tiden er det jo sådan, at jeg ikke har kunnet lade være med at bruge Martinus' analyser som reference. Også med hensyn til, hvad der sker i verden. Ting, som jeg synes er forfærdelige at lære, læse om og høre om. Det kan jo virkelig bedrøve en at høre om de forfærdelige lidelser, som mennesker kommer ud for. Og der er det jo så en støtte for en at kende Martinus' analyser. Så jeg har hele livet efter evne brugt dem som reference. Ligesom set andre menneskers livsopfattelse i lyset af dem. Og også nået frem til at have en betydelig respekt for mennesker, som mener noget andet. Mennesker, som er salige i deres tro. Hvor Martinus jo klart skriver og også siger, at mennesker, der er salige i deres tro, det synes han er en vældig god ting. Og nogle af dem, der kommer til at betyde mest for hans verdensbillede, det er jo dem, der på nuværende tidspunkt er ateister. Det er dem, som er humane materialister. Det er ikke dem, som tror. Det er ikke dem, som mener, at de har nogle privilegier, fordi de tror på Jesus eller er overbevist om, at de bliver frelste. Det er ikke dem, som kommer til at være den grundlæggende muld for udbredelsen af hans analyser. Nej, det er ateisterne, det er de humane materialister. Det har han sagt, og det har han skrevet. Men lige nu er der jo masser af mennesker, som ikke kender Martinus' analyser og ikke har haft lejlighed til det, som jo har en kolossal høj moral på en række områder, som er kolossal venlige og forstående over for andre mennesker. Og jeg møder gang på gang mennesker i andre sammenhænge, som er kolossal venlige og forstående, og som aldrig har haft chancen for at lære Martinus' analyser at kende.
Hvad har det betydet for dig, at du har haft adgang til Martinus selv? Altså, du har kendt ham personligt? Ja, det har jo betydet, at jeg synes, at det er en dejlig ting, som man ikke kan påskynde nok. Der er jo en hel del mennesker, der har tænkt, at det ville jo have været fantastisk, hvis man havde haft lejlighed til at opleve Jesus. Det har min kone for eksempel sagt. Men det er du, at jeg kommer til at tænke på, at der er nogen, der har sagt, at vi, der har haft mulighed for at møde Martinus, ja, eftertiden kommende slægter vil misunde os. Ja, det synes jeg ikke, man skal. Martinus har hele tiden sagt, også til dem, der har haft lejlighed til at møde ham, det er analyserne, der drejer sig om. Det er det, jeg har skrevet. Det er mit værk. Det er ikke mig som person. Og det har han jo... Selvfølgelig er det et privilegium, men alligevel er det jo sådan, at Martinus hele tiden har forsøgt at holde igen på, at vi må ikke blive for glade for ham. Det er analyserne, vi skal fæstne os ved. Det er værket. Det har han sagt ustandsligt. Og han har også sagt, at... Det er ikke de høje analyser, han kommer med. Dem er der i virkeligheden ingen af os, der rigtig kan forstå. Selvom nogen underviser i dem, så kan ingen af os rigtig forstå dem. Det er brugen af hans analyser i dagligdagen. Det er det, som I skal bruge mit værk til. Og det er den måde, I skal takke mig på. Det er ikke ved at komme og sige tak til mig. Eller ved at give mig gaver eller rose mig. Det er ved at prøve at leve analyserne i dagligdagen. Jeg husker en gang, at jeg sagde til ham, hvor meget han havde betydet for mig om mit liv. Og så sagde han, jamen, det er ikke mig, du skal takke. Jeg er jo forsynets redskab. Mm. Det sagde han ordret. Jamen, han har ustandsligt sagt, og nu fik jeg lov at holde foredrag til hans 100. dag, og der kunne jeg jo kun huske, at jeg skulle sige, at han så mange gange har sagt, at man skal ikke sige tak til ham, man skal rette sin tak til forsynet. Det er vigtigt. Det har han sagt igen og igen. Så enhver form for personlighedsstyrkelse og være glad for ham, jamen han forsøgte at bremse det. Han ville ikke fristes til at blive dyrket, og man skulle rette takken til Gud og ikke til ham. Og man skulle takke ved at være glad for analyserne, ved at prøve at følge dem efter bedste evne. Men selvfølgelig er det en oplevelse, som man skal være taknemmelig, fordi man har fået, og som man kan glæde sig over længe. Men jeg synes ikke, at man skal sige, at det er noget privilegium, for alle mennesker har det privilegium, at de kan studere hans analyser. Og der kan man sige, at specielt de mennesker, som bor i Danmark, og som de kommende år kommer til at bo i Danmark, har det privilegium, at de kan få lov at læse analyserne på originalsproget. Og de har det andet privilegium, at i det omfang, som nogle af Martinus' foredrag er optaget på bånd og bliver udgivet på et eller andet medium, for eksempel CD'er, der er det et privilegium, at man kan høre Martinus tale på dansk. Og specielt når man hører nogle af de foredrag, som Martinus holdt, da han var helt på toppen, hvor det simpelthen flød lige så hurtigt ud af hans mund, som det overhovedet er muligt at tale uden manuskript. Jamen det er selvfølgelig et privilegium for enhver dansker at have lejlighed til at høre. Og så videre. Men Martinus har altid lagt vægt på, at vi måtte ikke betragte det som noget særligt. Og selvom vi er taknemmelige over at have fået lov til det, så er det vigtigt, at vi som arbejder på, at det er analyserne, det drejer sig om. Og der har jo alle det privilegium, at dem kan man studere lige så meget, man vil. Og der er det selvfølgelig på samme måde, som det har været privilegium at have mødt Martinus og snakket med ham og så videre, så er det et fantastisk privilegium at kunne høre ham på originalsproget. Og der er jo nogen, der har lært sig dansk for at kunne læse det på originalsproget. Det synes jeg
er helt utroligt. Jeg har endnu et spørgsmål til dig. Prøv at kigge, om der er noget der, du synes, vi skal tale om, og ellers har jeg... Ja, det, nu jeg kan jo nævne et par ting, så kan I jo sige, om det er noget, ikke? Jo. Altså, Martinus var meget koncentreret på alle mennesker, han mødte. Så hvis der for eksempel kom en håndværker eller nogen anden på instituttet, ja, så bad han jo om, at det måtte gå godt for ham, når han nu skulle ned og snakke med en håndværker, som slet ikke vidste noget om instituttet eller analyserne eller sådan noget. Men han koncentrerer sig også på mennesker, som ikke har noget med sagen at gøre, men som man bare skulle være sammen med. Og så fortalte han jo Stanislav om, hvordan han bedte dagen lang. Og hvordan, når vi var sammen, så kunne han se sådan bølgende blomster rundt omkring på gulvtæppet. Det kan jeg se nu. Det fortalte han jo tit. Og... ja, jeg har skrevet, at det lyder meget sjovt, ikke? Men jeg har skrevet, at jeg synes, at han var godt inde i analyserne. Det vil sige, når man spurgte ham om et eller andet, ikke? Jamen, han vidste jo virkelig noget om analyserne. Og det var ikke sådan, at han det ene år fortalte noget andet, end det, han havde skrevet 20 år før. Hvis man gerne ville høre ham snakke, så skulle man lade være med at sige noget, ikke? Han har jo skrevet, når eleven taler, så tier mesteren. Så hvis man gerne vil have, at mesteren siger noget, skal man holde sin mund. Så havde han jo en masse morsomme vendinger. Han fortalte om folk, der var højt på strå i samfundet, at de kører materiel i limousiner, men på det åndelige plan er de med stue. Og det med alderdommens symptomer, ikke? Så sagde han jo tit, jamen som ung kan man tisse over plankeværk, som gammel tisser man i støvlerne. Og sådan havde han jo mange vendinger. Og man endelig ikke skulle på knæ, når man beder. Han fortalte også, at menneskeheden, det er som en zoologisk have, hvor der ikke er nogen hegn mellem de forskellige. De burde egentlig være adskilt, men de får lov at gå frit omkring. Han var jo kolossalt på vagt over for, om nogen havde tendens til at sole sig i sagens lys. Hvis nogen ligesom fremhævede sig selv på baggrund af analyserne ved at holde foredrag eller på anden vis, det var han meget på vagt over for. Han ville ikke selv brillere, men han ville heller ikke have, at andre gjorde det. Ja, men der er jo en masse flere ting. Du har skrevet et stort indeks til Martinus' værk. Kan du fortælle mig lidt om det? Ja, det kan jeg selvfølgelig godt, da jeg nu har lavet det. Det har været et ret stort arbejde at lave det indeks, specielt når man tænker på, hvilke muligheder man har i dag for at skrive på en computer og sortere ting alfabetisk og rette i det og justere det. Så det indeks, jeg har lavet, som jo er lavet over en 30-årig periode, og som har været kolossalt tidsrøvende, det vil min nærmeste familie kunne udtale sig om. Det er jo så blevet til dengang, at man måtte skrive i hånden, hvor man... måtte sortere alfabetisk bagefter med pile, hvor man måtte skrive rent på skrivemaskine, hvor det var et kolossalt arbejde, hver gang noget var skrevet forkert, og det skulle rettes. Og hvor nogen så har hjulpet mig med at tjekke indekset efter, når der var en henvisning til et eller andet, så stod der rent faktisk også noget om det pågældende emne, det pågældende sted. Det går jo nemmere i dag, hvor indekser for øvrigt jo nu er lagt ud på internettet. På instituttets hjemmeside har man adgang til det og kan søge i det og finde ud af, hvad har Martinus skrevet om et bestemt emne, hvor har han skrevet om det, og i hvilket perspektiv har han skrevet om det. Det kan man til dels jo nu gøre ved en søgefunktion, hvor man sætter en computer til at lede, men man kan ikke sætte en computer til at lede i kombinationer af emner. Det, man kalder forskellige aspekter. Så der, hvor man kan gå ind på internettet og søge i Bibelen
at søge, hvor står et bestemt ord i Bibelen. Er der nogen vers, hvor to ord står i samme vers? Det kan man søge i dag, men det kan man jo så ikke gøre med Martins analyser, fordi stykkerne er så store. Men det har været et stort arbejde, og jeg tror da, at nogen har haft glæde af det, når de har skulle skrive artikler og holde foredrag. Det har man i hvert fald jo hørt, og i hvert fald har jeg jo selv glæde af det, når nogen ringer og spørger mig, om Martinus har skrevet noget om et bestemt emne, og hvor har han skrevet det? Har Martinus skrevet noget om et bestemt bibelcitat, og hvor står det henne i Bibelen, og mange andre ting af den art? Og det vil sige, at man kan altså slå op på forskellige ord, og så kan man finde ud af, at det står den og den side i livets bog, eller i andre af Martinus' værker. Ja, det kan man. Der er lavet indeks til alt, hvad Martinus har publiceret i form af bøger. Ikke i form af artikler, men i form af bøger. Nu sagde du ordet sider. Der er ikke på noget som helst tidspunkt henvist til sider. Der er altid henvist til styknummer eller symbolafsnit. Og det betyder, at indekset kan bruges, når man oversætter, uden at skulle lave noget som helst om. Der er ikke sidenummer, der skal ændres. Styknummerne er korrekte. Den eneste ændring er, at i det evige verdensbillede er der siden da en række styknumre, som er blevet underinddelt, fordi Martinus har skrevet nogle stykker, som fylder forskellige kolonner side efter side, og hvis man har fået at vide, at Martinus har skrevet noget om bestemt emne der, så skal man lede længe, før man finder det. Det er blevet underinddelt, og indekset er blevet korrigeret. Og disse indekser, de kommer så efterhånden i de enkelte bøger. Når de bliver genoptrykt, så bliver indekserne lagt ind i de enkelte bøger. Så hvis man kan huske, at Martinus har skrevet noget om et bestemt emne i en bestemt bog, så kan man med tiden gå hen og finde ud af, hvor i bogen står der noget om det. Ja, det blev måske lidt kort. Men... Jeg har ikke mere. Ja.